ned i attribut 1, hvor vi har skrevet ind, hvilke punkter vi nåede til sidst. Den hedder 672. Så går man op igen. Så gør vi det op, og så skriver vi... Så det vi skal ind og skrive, vi skal skrive ryg her. Det er det, vi skal til at skyde. Vi skal skyde rygningen. Ryggen på bygningen. Ja. Sådan der. Standard, det skal vi stadigvæk. Refleksorløs, det skal vi stadigvæk. Ja. Det vi skal til gengæld, vi skal ind og skrive en kode ind. Så kan vi trykke forrige. Så vi går ind og kigge op den kode, vi har skrevet. Hvad er det, den her koden gør der? Det er den, hvor den laver, hvilken polelinje du trækker inde i AutoCAD bagefter. Vi ser, at ryggen, den hedder 16. Hvis du går ind og kigger på listen her. Så det vil sige, at det vi skal finde noget, der hedder 16. Den sidste vi har haft, den hedder 1602. Det vil sige, at vi skriver en, der hedder 1603 her. I rygg då? I rygning, ja, lige præcis. Så man skal holde styr på, til eksempel i rygg, så holder man styr på... Ja, den her liste er grim, ikke fordi jeg ikke lige gad at skrive det ind. Men ellers så laver du en pæn liste over, hvilke nogle punkter du sådan har sat op. Ikke? Godt, så er I klar til at skyde. Så skyder jeg bare tagstenen hele vejen op. Så nu er det ål, for nu er det nyt nummer 673. Okay. Gør du det? Men det er den hitterste takryggen da? Ja, den der graden, der kører, hvad hedder det, tagryggen, der kører op der, ikke? Ja. Og starter øverst og så. För det är många fina små filmer. Ja. Skal jeg ta liksom for hver taksten, eller hvad skal jeg sige? Nej, det skal du slet ikke. Nede i starten, dernede hvor skalken er, der må du godt skyde, altså der hvor den bukker ned i skalken, der skyder du lige sådan 5 punkter. Så skyder du ellers bare 2 opad, eller 3 måske. Altså skalke, men det er ikke på ryggen, eller? Du ser jo, der den börjar gå den ut. der lille buk, eller den der, kan du se, den svejer sådan nede i bunden. Nå, der laver den der knæk, på taket. Ja. Jamen, jeg tror også, du er meget højere op end... Starter du op, eller starter du nede? Starter oppe. Okay, det finder. Starter helt øverst ved takryggen. Nej, det er ikke selve ryggen. Den, der kører ned langs stien på stedet. Du skal jo hele tiden tænke på, hvad du skal bruge. Altså, den som går sådan. Ja, lige præcis. Der starter jeg øverst. Ja, det er fint. Okay. Hvis du skyder forbi, og der er himmel som baggrund, så gør det ikke noget. Hvis du skyder forbi og skorstener som baggrund, så skal du huske at bruge den der dist-ræk. Dist og sen ål. Nej, dist og ræk. Dist og ræk. Ja. Der tager jeg bare på midten av murstenen. Ja, det vil jeg også gøre. Jeg vil bare gøre sådan, find et godt sted. Men om man trycker då dist först, hur vet man om det är bra eller inte? Men det ved du heller ikke. Okay. Det kan du ikke vide. Altså, du kan se måske på den, om du kan godt kigge på tallene jo. Så om ska den ändra sig? Det ska inte ändra sig då när man trycker regg? Nej, det er så man ikke ændrer sig alt for meget. Fordi så problemet er, at du skyder forbi. Men det er jo det, du gør, det er, at du sætter distancen et sted, hvor du ved, at den er sikker. Ja. Og så sætter du punktet ud, fordi det er jo lige meget, om den skyder langt forbi der. Så först tar jag liksom till exempel lite längre in då. Ja. Så trycker jag dist. Ja. Sen så flyttar jag ut den till den punkten jag faktiskt vill ha. Och så trycker jag regg. Ja. Okej, så man kan flytta den mellan man trycker dist och regg. Vänta lite, ska jag se vad det gör. Tycker du det var ål? Det här kan vi